Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min YouTube-kanal, og velkommen til den her længe ventede video. Jeg har ikke oplyst det. Jo, jeg har faktisk oplyst det nogle steder. Jeg har oplyst det på Instagram og på min TikTok. Og du siger det også her, men den her video kommer først op efter. Men hovedsagen er, at jeg skal flytte hjemmefra. Altså igen. Jeg skal flytte hjemmefra igen. Jeg flyttede hjem til mine forældre midlertidigt, fordi at jeg ikke kunne vinde nogen lejlighed. Så derfor. Men det kommer der op i en anden video, hvor jeg laver en snakkevideo, når jeg først er flyttet. Men jeg bor lige midlertidigt hos mine forældre og har nu fået lejlighed fra 1. april. Jeg skal faktisk flytte weekend før, det vil sige påsken. I håb om, at jeg kan få nøglerne lige før påske. Det håber jeg inderligt, at jeg kan. Så, men jeg vil bare lige lave den her lille intro til jer og sige, at jeg skal flytte hjemmefra igen. Ej, hvor jeg glæder mig. Og hvis jeg kan høre noget, der larmer, så er det bare mikroovnen, der står og varmer min mad. Men jeg vil gerne lige vise jer nogle af de ting, jeg har købt. Jeg kan starte med at vise jer, at jeg har købt de her stole i Jysk for 275 kroner stykket, tror jeg nok det kostede. Eller var det 250? Det kan jeg ikke huske. Jeg gav i hvert fald 1100 kroner for 4 stole, og de er vildt fede. Og så skal jeg have det her spisebord. Det kommer nok også til at vise fysisk på et tidspunkt. Stolene kommer jeg også til at vise fysisk, men nu tænker jeg, nu vil jeg lige vise dem her. Og så skulle jeg som sagt have et spisebord, jeg lige sat op her før. Og så har jeg købt nogle andre ting, I også lige skal se. Først og fremmest, den her er pakket ud, fordi at det er en mine forældre skulle have haft, men ikke vil have alligevel. Så derfor får jeg den, men det er den her vandkande. Er der stadig vand i? Gud. Nå. Men det er den her vandkande her, og der er ekstra filter med, men det er sådan lidt, hvor vandet løber igennem til filterne. Og det er også derfor, at den ser lidt, sådan lidt halvbeskidt ud. Det er fordi, den er brugt. Men den får jeg simpelthen, fordi jeg har en anden, der er pakket ned, som er lige lidt større end den her, og jeg vil gerne have en, der er mindre. Men hvis ikke jeg vil få den her, så derfor så valgte jeg at pakke den anden ned, så den skal bare smidt ud, eller sælges, eller på genbrugen, når jeg er flyttet og kommet på plads. Ned i Netto så fandt min mor sådan nogle sæt her, for 10 kroner stykket, og der er sådan en her, og der er en uden holder. Så der er en sauce eller suppeskæl, eller hvad man kalder det. Og så sådan en pølsetang og et piskeris. Og ja, jeg har nogle, som I også har set i en video, hvor jeg køber boligting fra Shein. Der viser jeg også, at jeg har nogle, men det her det er hårdt plast, det andet det er gummi. Så det meget godt at have sådan lige lidt forskelligt alt efter, hvad man laver. Så det er jo praktisk, kan man sige. Og så har jeg været i Imerco. Jeg har faktisk ikke været i Imerco. Jo, der har jeg faktisk. Jeg har købt dem på Imercos hjemmeside, men jeg har været nede i Imerco og hentet dem. Og som sagt, så jeg ved faktisk ikke, om jeg har sagt det på min YouTube-kanal. Hvis jeg ikke har sagt det, så samler jeg på Rosendal. Altså folk, der ikke kender Rosendal, det er et mærke, hvor man kan få tallerkener og jeg ved jo ikke, om man kan få bestik, men man kan få køkkenrullesholder, man kan få elkedler, kaffekander, julepynt, alt mellem himmel og jord, skåle, ildfaste fade, glas, kopper, alt. Og jeg laver selvfølgelig også et meget sent fødselsdagshaul, fordi det har jeg ikke fået gjort, fordi alle mine ting, jeg har fået, ligger nede i kælderen, som er pakket ned. Så der kommer et sent fødselsdagshaul på et eller andet tidspunkt. Ja. Så gemmer jeg kasserne. Det kan godt være, at jeg måske er pakket ud, men jeg gemmer kasserne, så I kan se, hvad det er, jeg har fået. Men det, jeg har været ude i Imerco og hente, det er en elkedel og en kaffe. Ikke en kaffekande, det hedder en termokande fra Rosendal. Og det her, så var min mad færdig. Og det her, det er elkedlen. Mega flot i sådan en mørkegrå flot farve. Og nu tager jeg den ikke op, fordi jeg brugte meget tid på at pakke den ud igen. Men som jeg skal se, så står der Rosendal. Og den her, den er på 1,4 liter. Og den er bare fantastisk. Jeg vidste ikke, at jeg kunne få en elkedel i Rosendal, fordi hvis jeg vidste det, så havde jeg
sat den anden på gennembrugen, som jeg har pakket ned nu. Så havde jeg bare sat den på gennembrugen. Men nu ved jeg jo, man kan få den, så nu har jeg købt den. Og købt en termokande i samme farve i rosedag. Så og samlet set så burde den her elkedel af kaffekanden faktisk, eller termokanden, koste samlet set, jeg tror det kostede 1550 samlet set. Men så var der rabat på dem, og der stod, var det 1200 eller 1100? Nej, 700 tror jeg der var. Jeg kan ikke huske det. Men så havde jeg et gavekort fra min fødselsdag på til Mærko. Og så satte jeg det lige der oveni. Så for denne her og elkæden dernede, har jeg faktisk givet over halv pris for. Jeg har kun givet det her for, det her for 590 kroner. Så det har kostet over 1500 kroner, hvis der ikke har været rabat og mit gavekort oveni. Så det er mange penge værd. Eller jeg ved ikke, om det er mange penge værd, men de har i hvert fald kostet mange penge i hvert fald. Og ja, og det her, det er det ekstra filter. Så er det pakket ned igen i den her smukke pose. Og så skal jeg lige vise jer noget andet. Okay, det her, det er ikke noget, jeg har købt. Det er faktisk noget, jeg har fået. Og det skal hænge over mit spisebord sammen med de blå spisebordstole og det blå gulvtæppe, som ligger hernede. Men det er faktisk det her billede. Okay, det er ikke så det fuldt ud, men det ser sådan her ud. Og der har jeg simpelthen fået mine forældre, som har hængt her over fjernsynet. Det kommer de ikke til at bruge mere, så det skal jeg selvfølgelig have. Og det skal hænge over mit spisebord. Kan I forestille jer, hvor smukt det vil være? Ej, jeg er sådan helt forelsket allerede. Så. Og billedet er basically lige så højt som mig, hvis jeg sætter det på gulvet. Så, men det var faktisk det, jeg lige ville vise jer. Og så næste gang, jeg skal lave noget med angående bolig, så skal jeg nok opdatere jer. Ses så længe. Velkommen til andet klip. I dag, der pakker jeg lidt af mit tøj ned, som jeg ikke har brugt længe. Og den bunke, I kan se, der ligger bagerst med den røde og hvide, sort og hvide striver, det er simpelthen det tøj, der skal ned i kælderen og stå, fordi jeg flytter allerede om en halvanden måned, og det er helt vildt at tænke på, og lige pludselig går tiden altså bare stærkt. Så jeg har pakket noget af mit tøj ned, og har pakket nogle enkelte af mine ting ned. Så det er det, jeg viser jer her. Og nu er vi kommet videre til de ting, der ligger i mine bedrollers. Og i den her, der er blandt andet sweaters og varme trøjer. Og de, jeg kaster op på sengen, er simpelthen det, der skal ned i kælderen og ligge. Jeg har meget af mit tøj liggende ned i kælderen, så det skal vaskes, inden at jeg lægger det ind i mit garderobeskab, når jeg får det op. Og nu er jeg nået til mit undertøj.
Det er jo så ikke så spændende, men der er nogle ting, mange ting, jeg gemmer, og mange ting, som jeg lægger ned i kælderen, indtil jeg flytter. Her kan I se, at jeg pakker ned af alle mine ting, fordi at, det er jo vigtigt, at det ligger i et sted, som ikke bare bliver kastet ind i kælderrummet. Det er vigtigt, at man lige lægger det ned i en pose. I det her tilfælde har jeg valgt at lægge det hele ned i en IKEA-pose og lægge det hele sammen. Så det er jo dejligt. Og det hjalp så alligevel ikke så meget, fordi vi flyttede det om til en flyttekasse, så det hjalp ikke noget at lægge det sammen. Så det er jo lidt spildtid, at jeg gjorde det. Men det var dejligt at få ryddet ud i nogle ting. Okay, det her det var første del af min flytteforberedelser, og i denne her video, der har jeg vist, hvad jeg har købt, og hvad jeg har fået til min bolig, og så har jeg pakket lidt ned, som I har både set og hørt, og i næste kommer simpelthen til at være, at jeg samler mine spisestole og henter mit køleskab. Det gør jeg åbenbart lidt op, fordi at så bliver det nemlig ikke for langt, og det skal helst ikke være for langt. Så ja, så jeg håber, at I har nydt at se med i den her video, og så ses vi i næste episode af min flyttevlog. Ja, så men husk at like og subscribe. Og så husk at klikke på klokken, for så kan du være den første til at se min video. Og så ses vi bare i min næste flyttevlog. Ja.